Når du gerne vil lære at lave en god video med din helt egen mobiltelefon, så er vores kursus lige noget for dig. På en dag får du masser af praktisk brugbar viden. Vi lærer dig for eksempel fordele og ulemper ved at holde telefonen, optage selv, eller lade en anden gøre det. Du lærer om kameravinkler, lys, lyd og om baggrund. Vi giver dig gode tips til at bygge dit budskab op og lave et godt manus, sådan at din video den bliver interessant at se på fra første til sidste sekund. Og du lærer noget om stemme, om kropssprog og hvor du skal gøre dine hænder. Godt. Sidst, men ikke mindst, så taler vi altså om at finde et brugbart program, som skal redigere dine videoer, så den bliver helt skarp. Du kan bruge dine videoer til Facebook og til LinkedIn. Og du kan lave din helt egen kanal på YouTube, hvis det er det. Eller du kan bruge et link i din næste ansøgning. Du kan selvfølgelig også bruge din nye viden til at lave nogle gode ferieoptagelser eller videoer af dine børn. Okay. Kort sagt, så får du altså en masse praktisk viden og know-how, og desuden så får du mulighed for at øve dig og lave dine helt egen optagelser i professionelle studier. Det bliver fedt. Ja, det gør det. Men der er kun 10 pladser på hvert hold, og det er altså først til mølle. Vi glæder os til at se dig. På gensyn.